Velkommen. Tak. Jobbet som statskoordinator passer rigtig godt til mig, fordi at, jeg kan rigtig godt lide at have mange bolde i luften. Og det med, at hver dag, det er en ny dag. Det er ikke altid, at der sker det samme på kontoret, og det er jo, det synes jeg er spændende. Det, der er vigtigst for mig, det er at hjælpe andre mennesker, og det andre er glade, det gør mig glad. Så det er dejligt. Jeg husker på et tidspunkt, hvor vi havde en kunde, der var rigtig glad for hele forløbet. Alt var i den skønneste orden. Hun var rigtig tilfreds, så da det var, at jeg havde afsluttet sagen, så kommer hun ind på kontoret med en fin æske chokolade og et lille kort, hvor hun ligesom bare skriver, hvor glad hun har været for det hele. Og det er jo dejligt at have sådan nogle kunder. Det gør også bare, at man elsker at gå på arbejde, ikke? Og så laver jeg noget, jeg rigtig godt kan lide, så det er jo bare fantastisk. Super. Det er godt. Ja. Jamen, kom du Yes. herop. Ja.